om politik, kultur, samfund, debat af unge mennesker til unge mennesker. Ideen var, at der måtte ikke være nogen gamle professionelle med. Det var simpelthen for kedeligt. Vi skulle lave det hele selv. Og i virkeligheden så var det jo, jeg havde lavet lidt foreningsarbejde før, lidt ungdomspolitik og så videre, hvor hvad kan man sige, jeg havde et vist kendskab til, hvordan man bygger en organisation op. Jeg måtte gå ind og læse en masse sådan organisations- og ledelsesteori. Hvordan motiverer du folk? Hvordan får du folk med på sådan et projekt? Men det gik egentlig relativt godt, og inden for det første år, tror jeg, vi var omkring 40 aktive unge mennesker. Og efter 2 år fik vi en sendetilladelse og begyndte at producere tv en halv time hver uge. Jeg vil næsten lige vise jer, jeg tror, at vi har mulighed for at dele min skærm her. Og da vi havde allerflest, kan I se min skærm nu? Ja. Ja. Da vi havde allerflest, der så det sådan her ud, når vi lavede tv. Vi havde et stort studie i, hvad hedder det, på Vesterbro i København, senere inde i Stormgade lige ved Nationalmuseet, og kunne lave en masse sådan ret vilde tv-udsendelser med utrolig mange mennesker involveret. Vi lavede også dokumentarfilm og debatter og alle mulige sjove ting. Bare for at sige, at det var sådan, hvad kan man sige, det var det, vi gjorde. Efter jeg, hvad kan man sige, havde lavet det her i nogle år, så på et tidspunkt skulle man jo også gerne kunne tjene nogle penge på det, så søgte jeg job.